Som studerende i UCN kan du benytte dig af UCN's uddannelsesbibliotek, og du er automatisk blevet oprettet som låner i biblioteket og kan derfor låne materiale fra første dag. Der er en biblioteksafdeling på alle UCN-adresser med bøger, artikler og e-ressourcer, der afspejler studerende og underviseres behov på de forskellige uddannelser i UCN. Du kan anvende alle afdelinger af bibliotekerne, uanset hvilken adresse du er tilknyttet. De bemandede åbningstider finder du på vores hjemmeside, men du har altid adgang til biblioteket, så du kan finde det, du skal bruge på hylderne eller hente reserveret materiale. Alle afdelinger har selvbetjeningsautomater, som du kan bruge, når du låner og afleverer materiale. Bibliotekets hjemmeside hedder ucnbib.dk, og her finder du blandt andet fagområdessider med viden og forskning inden for UCN's 4 hovedfagområder. Via linket e-ressourcer kan du få et overblik over bibliotekets databaser med mere. Derudover kan du på hjemmesiden finde hjælp og vejledningsmateriale til at indsætte dine kilder korrekt i dine opgaver. Du kan også via søgefeltet søge på en titel, en forfatter eller et emne, og finde bøger og artikler, som du kan bruge i forbindelse med din undervisning. Så bliver du ført over i bibliotekets søgeportal Primo. Reserver eventuelt relevant materiale og afhente på den adresse, du er tilknyttet. I biblioteket er vi i tæt samarbejde med uddannelserne i UCN. Og udover den daglige vejledning i biblioteket, underviser vi også studerende i informationssøgning, kildekritik og referencehåndtering. Derudover hjælper vi naturligvis også med litteratursøgninger, bestillinger af bøger og artikler og meget mere. Har du spørgsmål til brug af biblioteket, er du meget velkommen til at henvende dig på din lokale biblioteksafdeling i UCN.